3, 2, 1, og go. Alle stemme. Kvinder og mænd, sort og hvid. Du skal bare være fyldt 18 år og have dansk statsborgerskab. I Danmark har vi høj valgdeltagelse. Hele 85% stemmer. Og dem, der stemmer, er dem, der går op i, hvad der sker i Danmark. Dem, der stemmer, er dem, der gerne vil have gode skoler og børnehaver til deres børn, og som der gerne vil have hjælp til at syge. Det er nemt at stemme. De fleste skoler, eller gymnastikhalle, eller noget i den stil, har sat rammerne op, så du kan gå ind og stemme. Du skal bare, det er hemmeligt, hvad du stemmer på, så du skal ikke være bekymret for folk. Er det ikke bare tak for i aften? Tak for i aften. Ja.